Stenstrup Slusen er en roterende ventil, som der bliver brugt i landbruget, der bliver brugt i industrien og der bliver brugt i energisektoren, både i ind- og udland. Jamen, Stenstrup Slusen er en meget fleksibel sluse, hvor når vi producerer den, så har vi simpelthen mulighed for at producere den lige nøjagtigt til det formål og det materiale, som så skal transporteres igennem den. Jamen, fleksibiliteten er, at slusen kan opbygges på flere måder. Vi er lagerførende i alle de dele, som der indgår i Stenstrup Slusen. Vi kan opbygge slusen til det formål og det materiale, som der skal transporteres igennem den. Jamen, da vi selv producerer alle de dele, som indgår i slusen på vores fabrik, der har vi jo en meget kort leveringstid, fordi vi er lagerførende i alle de dele, der indgår. Så alt i alt, der er Stenstrup Slusen en dansk produceret sluse til en fair pris.